café com leite moreno, né? Jamen, jeg er her for at deltage i nabofesten, som er en del af Aarhus Festugens program. Og jeg er her for at smage god mad og møde nye mennesker og ja, få et bredt netværk. Jeg synes generelt, naboer er dejligt at have. Rart med mikrofir og lunekop sukker, hvis der er eller noget. Og jeg synes, det gør det kun endnu mere spændende, hvis man har en nabo fra en anden kultur. Så man skal lære noget i processen også. Men det, jeg vil opfordre jer til nu, og I sætter jer ved bordene, det er, at I blander jer lidt. Så man måske møder nogen, man ikke har mødt før. Det er svært at definere, hvad en god nabo er. Altså, for nogle er en god nabo bare en, der altid holder kæft og ikke forstyrrer. For nogle er en god nabo en, der kommer og siger hej en gang imellem, og en, man kan hænge ud sammen med. Ikke? Så, jeg synes, at vi er meget gode naboer. Altså, vi forstyrrer da ikke nogen, og vi er da heller ikke kedelige. Prøv at være tolerant i hvert fald. Det synes jeg er vigtigt. Altså, det synes jeg er et nøgleord, når man taler naboer, det er også tolerance. Altså, man kan leves dør om dør. Og lad os fortælle ikke alene dem, der bor i Gellerup, men dem, der bor i resten af Aarhus og i hele Danmark, at ja, der er problemer i Gellerup, men der er meget, meget godt i Gellerup også. Og at vi står sammen i Aarhus om og sørger for, at vi får en by, hvor der er plads til alle og hvor der er brug for alle. En by, hvor vi respekterer hinanden og en by, hvor vi passer på hinanden. Det er det, som naboskab handler om. Det er temaet i aften. Det er det, vi fejrer i aften. Det er det, vi hjælper hinanden med i aften. Og med de ord, så vil jeg sige, det er jeres fest, det er Aarhus fest, og det er hele Danmarks fest. Ha' en rigtig, rigtig god aften. Tak for det. Jeg vil gerne se mine naboer, jeg vil gerne have noget god mad, og jeg vil gerne se, hvad det er for nogle arrangementer, der sker herude. Og den der film om de unge her i Gellerup har også interesseret mig en hel del, hvad det er for noget. Man hører jo tit en masse skidt om de unge herude, så jeg er lidt spændt på at se, hvad det er for en fremstilling, vi får de unge i dag. En god nabo er en, som kommer og banker på, hvis der er en ny, der er flyttet ind. Og en ny, der er flyttet ind, kommer og banker på, hvis en anden ikke gør det først. Og at man hilser på hinanden, og man er klar over, at man kan låne ting af hinanden, og man holder lidt øje med hinanden. Jamen, jeg tror, det er det. Hvis man har tid til det hver især, måske inviterer hinanden ind på en kaffe eller noget mad eller et eller andet en gang imellem. Jeg konverterede rent faktisk til islam for 1,5 år siden. Og jeg tog ramadanen det år. Men jeg ser det lidt mere som en tradition. Jeg ser det ikke som som en hellig pligt. Og jeg kan ikke få det til at hænge sammen med det her samfund. Det går for stærkt her i Danmark. Ja, altså betydning for ramadanen. Altså, det er næsten alt. Fordi når Gud han siger til mig, når Allah han siger til mig, at jeg skal gøre nogle ting, så gør jeg det. Ja, og Gud har sagt til mig, at jeg skal faste i ramadanen. Derfor gør jeg det. Bestemt er nogen, der har prøvet at blande sig. Det kunne jeg se ved de borde, der var op omkring scenen, og der sad i hvert fald nogen, der ikke umiddelbart så ud til at kende hinanden. Men det er nok naturligt, især hvis man har børn med, at man samler sine børn omkring sig. Ikke? Jeg tror ikke, det gjorde noget, at der var flere af den her type arrangementer. Altså både for os, der bor i Gellerup, men mindst lige så meget for dem udefra, som kommer og er lidt nysgerrige og prøver at finde ud af noget. Jeg tror forhåbentlig, at nogen af dem er lidt herude på måske at prøve lidt fordom om, og jeg af. Og jeg synes, det bedste ville være, at hvis de nu tog hjem i aften, og så var lidt kede af, at de ikke boede i Gellerup, eller lidt misundelige på os, der boede i Gellerup.